vi var så heldige, at han også havde tid til at komme forbi os igen i år, ja. Også i Bratsopiersted fik man besøg af julemanden. Julemand, kom nu frem, ellers går vi aldrig hjem. Er I klar? Julemand, kom nu frem, ellers går vi aldrig hjem. Julemand, kom nu frem, ellers går vi aldrig hjem. Julemand, kom nu frem, ellers går vi aldrig hjem. Julemand, kom nu frem, ellers går vi aldrig hjem. Åh, det var godt, der kom så en julemand igen i år til os. Hej, julemand. Hej. Og så blev det tid til at tænde juletræets lys. Er der mange artige børn, som du kan se det? Ja, der er faktisk kun artige børn i vores topisse. Det er jo det, der gør, at det er så skønt at være julemand her. Og du har været med til at tænde juletræet? Ja. Hvordan er det? Ja, det var jo spændende at få lov til. Fordi det er jo det her med, om det nu også virker. Al den nymodens teknik. Men det virker. Det er rigtig dejligt, og vi kan jo ikke ønske os et bedre vejr, end vi har i dag, men julesneen allerede er faldet. Det er dejligt at se så mange børn og voksne, der slutter op om traditionen her i Bratsopiersted. Vi deler mere end 100 slikposer ud til børnene, og hver børn har jo en til to voksne med, så vi er jo et godt stykke over 200 i hvert fald, tænker jeg. Der er også godter herovre ved Peter, han deler også godter ud til børnene, hvis ikke alle kan komme til over ved julemanden. Det næste, der skal ske herude, hvor vi samles om noget, det er jo, at vi skal have skudt nytåret ind, så nytårsaften, så er der fælles fyrværkeri, og klokken har slået 12, så er der fælles fyrværkeri. Det er det næste, der foregår herude, vi glæder os til. Kære alle fire, en glædelig jul ønsker vi her fra Bratsopiersted. Verdens navle, et dejligt sted. Stille mand, spille, stille op. Nu begynder dansen. Beboerforeningen har også delt voksenslik ud til alle de artige voksne herude. Ja, og dem er der mange af. Det er jo det, der gør, at det er det hele værd at gøre noget herude. Det er, at man kan mærke, at der er det lokale engagement herude. Vi er jo to landsbyer faktisk, Bredstrup og Piersted, som arbejder sammen. Altså, vi er ikke kun lille Piersted, vi er også Bredstrup.